Hej og velkommen til her på Klavit. Det er noget tid siden, jeg har optaget med Sara Kleist, men jeg tænkte, at nu var det tid til at få genoplivet hende. Jeg kan se lige nu, at hun trænger rigtig meget til at komme på toilettet, så jeg tænker, når hun vågner, så er det nok først og fremmest det, vi skal have sat hende til. Det her, det bliver afsnit 7 i vores lille serie omkring Sara Kleist, og det er jo altså en runaway teen, som vi skal prøve at se, om vi kan få til at blive voksen og få sig et ordentligt hus. Det er sådan set det, challengen den går ud på. Inden jeg er gået ind på challengen i dag, så har jeg gjort det, at jeg har lavet det til forår, fordi sidste gang vi spillede med Sara Kleist, der havde jeg jo altså ikke fået seasons, hvilket jeg har nu. Så det er rigtig dejligt, så kunne vi lige få ordnet det. Til gengæld så betyder det jo også, at nogle af hendes planter, de gror jo så ikke lige nu, fordi at planterne jo også er blevet årstidsbestemte. Så det er sådan lidt en ting, der gør, at det bliver lidt sværere for hende at tjene penge, men vi må prøve at se, om ikke vi kan få det til at virke. Det ser også ud til, at der er nogle planter her, som pludselig opstår her om foråret, så det er dejligt. Vi skal selvfølgelig have hende ud og finde alle mulige ting. Det er jo meget det handler om, sådan at hun kan få nogle penge. Så nu må vi se, hvad der sker, når hun står op. Nu er hun i hvert fald i gang. Og jeg kan se, at hun har også en vis form for sult. Kan vide, om vi har nogle rester. Ja, det har vi. Det er så lang tid siden, jeg spillede, så det kan jeg faktisk ikke engang huske. Men det havde vi altså. Vi havde nogle rester. Ja, men siden sidst, der har jeg jo... der er jo sådan gået endnu mere tænkeboks på, hvordan jeg har det med det her YouTube. Og nu har jeg jo fået bestilt en mikrofon, som jeg håber, at lyden bliver bedre i, end den var før. Og så er der jo mange andre ting, som man også pludselig bliver gønner og interesserer sig for. Ting, som jeg faktisk overhovedet ikke vidste eksisterede, men det kan man jo sådan stille og roligt finde ud af. Jeg synes, det ser meget beskidt ud, det der toilet. Nej, det er det måske ikke. Men der er rigtig mange ting inden for det her, som er interessant. For eksempel så det her med, når man skal redigere sine videoer, det er jo en hel videnskab for sig at finde ud af, hvilke nogle redigeringsprogrammer man skal bruge til det, og hvad der findes, og hvad man kan få som materium kommer omkring for penge. Og jeg har downloadet noget, der hedder Filmora, som jeg har valgt at betale for, fordi først så brugte jeg sådan forskellige gratis versioner af programmer, og jeg synes bare, det blev noget rod. Altså, jeg synes, det var mega svært. Så nu har jeg tænkt, nu skal jeg prøve at lære det her Filmora at kende. Så hvis du kender nogle tricks til det, så må du selvfølgelig gerne give en kommentar hernede, fordi så vil jeg da rigtig gerne lære noget om det program i hvert fald. Men ellers så er der jo mange andre ting også, som man kan interessere sig lidt for. For eksempel så har jeg lagt mærke til, at nogen har sådan nogle små bitte billeder. Og dem har jeg fundet ud af, at de hedder åbenbart thumbnails. Det var ikke sådan et ord, jeg kendte før, men de små billeder, der ligesom kommer, når man uploader sine videoer. De har altså det navn. Og det kunne jo så være spændende at prøve at finde ud af lidt om, jamen, hvordan kan man egentlig lave sådan nogle. Og jeg har prøvet at tage nogle billeder herinde i Sims, og så kunne jeg rigtig godt tænke mig at have beskåret dem, fordi så kunne man jo... Så kunne man jo få sådan nogle fine billeder, hvor simpelthen de var på, og så kunne man skrive noget tekst ind over og sådan noget. Men jeg synes, det er helt umuligt at komme til at beskære dem. Jeg ved godt, at man kunne selvfølgelig købe Photoshop, og så kunne man give sig til at interessere sig helt vildt meget for det, og hvordan man gjorde det og sådan noget. Men det tænker jeg, det er en dyr udskrivning for at lave nogle videoer, der virkelig kun bliver lavet for sjov. Så det har jeg ikke lige tænkt. Til gengæld, så har jeg hentet et program, der hedder Gimp, som også er sådan et fotobehandlingsprogram, som jeg heller overhovedet ikke kender. Altså, jeg ved faktisk overhovedet ikke noget som helst om nogle af de her ting. Men jeg tænkte, at det kunne jeg måske komme til at lære. Og så er det jo egentlig fint nok, hvis jeg kommer til at lære det. Så hvis du ved noget omkring det der GIMP, så må du også gerne sige til. Men altså, allermest kunne jeg faktisk rigtig godt tænke mig at vide, hvordan I får redigeret jeres billeder, sådan at de der simmer, de ligesom ligger på dem, fordi det synes jeg bare, det kunne være helt vildt godt, hvis jeg kunne finde ud af det. Og det kan jeg altså ikke lige nu. Så det ville bare være dejligt, hvis jeg kunne det. Nu skal vi se, om vi kan få den kære Sara Kleist herhen. Hun blev inspireret af det der bad, det er jo rigtig dejligt. Hun mangler faktisk noget sjov, og det er nok ikke sådan helt vildt fedt at sende hende ud på sådan en kæmpe skattejagt her, når hun nu mangler så meget sjov, men
Men det må vi altså kigge på bagefter, fordi lige nu, der er det altså det, vi har tænkt os at kaste hende ud på. Og så må vi se, hvad sker efterfølgende på det. Men jeg tænker, nu kunne hun i hvert fald få lov til at hente alle de her ting, og så kan vi tage hende hjem og spille lidt guitar bagefter. Hør guitarist placeringen. Nå, hun kan åbenbart kun øve. Det må vi så håbe, at hun er i humør til, når hun kommer hjem, fordi det plejer ikke altid lige at være sagen, hvis man ikke er så godt i humør, så som simmer. Hov, der var noget citron. Det mener jeg da ikke, vi har. Har vi det? Er det her citron? Jo, det er citrontræ. Okay. Jamen, så kan vi godt sætte det her. Jeg har faktisk gået og tænkt lidt over, at jeg synes, det er sådan lidt dumt, at jeg bruger helt vildt meget tid på mine videoer på at indrette fordi jeg kunne jo et eller andet sted bare i stedet for sådan her. I stedet for, så kunne jeg jo indrette off-cam, og så kunne I sådan ligesom se det bagefter. Jeg har fået talt op på det her med, hvordan og hvorledes man tæller det. Og det er faktisk rigtigt nok, det er kun et lille tern. Men hun har jo fået et hus, der er 10 lang lige nu, men hun må jo reelt også få et hus, der er 10 bred. Så det skal vi sådan prøve at se, om vi kan finde ud af, om ikke vi kunne lave det lidt bredere hendes hus. Men indtil videre, så tænker jeg, så bor hun i sådan en lille skurvogn her, der virkelig ikke er særlig bred. Måske kunne jeg lige vende den sådan her, så det er måske lidt rar at se på. Indtil videre, så bor hun i sådan en skurvogn her, som virkelig ikke er særlig bred. Men det kan den jo blive, altså. Der er jo mulighed for at gøre den bredere. Det må vi se på. Men indtil videre, så er hun i hvert fald på vej hen for at skulle spille med sin guitar. Og så skal vi have hende ud at rejse. Det tror jeg simpelthen, vi er nødt til i forhold til at få tjent nogle penge, at hun kommer ud at rejse. Altså måske så kunne hun også godt blive inspireret til at male af det her sådan lidt vilde liv, hun har. Det der bare er med det, det er, at hvis hun skal til at male, så skal vi jo også bruge penge på maleri, på stafeliet og på de der malerting der. Så jeg ved det ikke. Om det er sådan noget, jeg havde kunne tænke mig, at hun skulle gøre. Jeg er faktisk ikke helt sikker på endnu. Jeg tænker, at i et stykke tid, så vil hun gerne have sådan et lille hus her. Og så forestiller jeg mig egentlig, at vi prøver sådan at lave det hyggeligt. Ved at få hende til at ligesom få det indrettet. Og så først, når der er gået noget tid, så tænker jeg, at så kan vi give hende til at få et større hus. Og måske kunne vi gøre det, at vi ligesom laver den her skurvogn på en måde, så der kommer til at være ovenpå. Fordi hvis vi gør det, så kan hun faktisk få et lille fint hus, selvom vi måske kun udvider det sådan her hen til. Jeg tror, I kan høre Freja nu, vores hund. Hun lister lidt rundt ned omkring mine ben, og det er sådan set også fint. Skal vi ikke prøve at se, om vi kan give hende lidt sjov her? Det ser det ud til. Hun spiller og spiller og spiller og spiller og spiller og spiller. Det er meget godt. Okay, vi fik 1000 kroner ud af det der. Det er også godt nok gået, synes jeg. Fjern ukrudt kan hun lige komme tilbage efter, og så skal vi have hende ud at rejse. Det tænker jeg, det må være det, vi skal. Så lad os gøre det. Send sms, nej, det skal hun ikke. Hold ferie, nej, vær frivillig rejs. Sådan der. Og hun rejser bare alene, tænker jeg. Det er varmt at være sort hund. Hun siger godt nok lige mange lyde. Jeg prøver lige at stoppe en gang, og så lige gå ud og tjekke hendes vandskål, fordi det er sådan lidt irriterende, hvis det er sådan, hun ikke rigtig har vand. Sådan der. Så er hun færdig med at spille lidt guitar. Så får hun lige rundt lidt op omkring sig. Og så sætter vi hende ud på en lille tur. Min stol, den knæer godt nok rigtig, rigtig meget, når bare jeg bevæger mig en lille smule. Det må jeg prøve at se, om jeg kan lade være med. Nu her om lidt, når hun skal rejse, så tænker jeg, at så klipper jeg det lidt i videoen. Der er ikke nogen grund til, at I følger med, når vi rejser. Det er sådan lidt kedeligt at se på. Okay, jeg er simpelthen bare taget hen i parken. Jeg synes, parken det er et af de gode steder, sådan at finde forskellige ting. Og så er det også altid rart, det her med, at man lige kan grille lidt. Og hvis man er rigtig heldig, så er der nogen, der har grillet på forhånd.
Men det var der ikke lige nu, så jeg tænker, at vi griller hamburger i dag. Vi er ved at blive trætte af hotdog. Det har vi spist rigtig meget. Nu er vi trætte af hotdog. Og så ville det jo være rigtig fint, hvis der lige kom en teenager herhen, som vi kunne hilse på. Det ville da være lækkert. Men det er jo ikke sikkert, at der gør det. Jeg overvejer lidt at begynde at lave den challenge, der hedder Prison Challenge. Og jeg ved godt, jeg har også snakket om Island Challenge, og jeg taler om alle mulige challenger, men det er bare den måde, jeg spiller bedst Sims på. Lige nu der har jeg en familie off-cam, som jeg spiller med årstiderne, sådan for lige at lære den at kende. Så det gør jeg også. Spiller det. Tag en portion, pakke madpakker. Jeg ville egentlig bare gerne, at hun kunne gemme dem i inventarlisten. Kan hun ikke det? Jo, placere i inventarliste. Det kan hun gøre bagefter her. Og så skal vi egentlig bare have hende til at fiske lidt, tænker jeg. Det ville være fint, hvis hun kunne fange nogle fisk. Det er jo også gode penge. Rigtig, rigtig gode penge. Og når man ser Island Challenge, så kan man sådan også komme til at tænke, ej, det kunne også være fint, hvis hun ristede nogle flere fisk, og sådan bare levede lidt mere primitivt af det der fiskeri. Men på den anden side, så er det også sådan lidt, altså. Hun må have snedet sig hen i en eller anden hvidevarebutik, og fået fat i nogle hårde hvidevarer. Indtil videre, så har hun i hvert fald et køleskab. Og det ville være rigtig godt, hvis hun også kunne få fat i et komfur, tænker jeg. Så det håber jeg lidt, at vi kunne komme i den situation, at hun også fik fat på det. Jeg synes, det er svært, det der med hendes hus, fordi på en eller anden måde, så vil jeg jo gerne have, at hun får at hun får et badeværelse og et køkken og sådan nogle ting, fordi det gør bare et ens, hvad skal man sige, levestandard. Sådan i forhold til hygiejne og sådan noget, det bliver lidt bedre. Men på den anden side, så synes jeg jo også bare, at det ville være rigtig lækkert, hvis hun fik så et soveværelse og sådan nogle ting. Så jeg synes virkelig, det er svært, hvad hun skal have først. Så hvis du sådan har nogle idéer til, hvad du synes, der er det vigtigste, hun får først, så må du meget gerne lige lægge en kommentar nedenunder, så kan det være, at jeg gør noget af det. Det er sådan lidt det her med at rejse, og så man ikke rigtig synes, at hun finder det helt vildt. Altså indtil videre, så får hun kigget på nogle træer i hvert fald. Og det er godt nok, tænker jeg. Og så får vi hende til at finde nogle fortidsskatte herovre. Hvad laver hun egentlig? Spiser hun endnu? Har hun fisker endnu? Det skal hun da ikke blive ved med. Det havde jeg glemt, at jeg satte hende til at fiske. Ej, det skal vi ikke have hende til at blive ved med. Nu skal hun ud og have fundet nogle penge. Det må simpelthen være det. Efterhånden, som hun bliver sådan mere, så kan det jo også være, at vi skulle have gjort hende til kæreste med Mathias. Jeg kan stadigvæk ikke rigtig lige finde ud af det. Men det må vi se, hvad fremtiden den vil bringe i forhold til hende og Mathias. Jeg tror, at når man sådan lever et liv, ligesom hun gør. Lad os lige se, om der er nogle af dem her, der er teenager. Voksen og voksen. Nej. Jeg tænkte nok, at der ikke lige var nogen teenager. Det kunne altså være godt, hvis der var. Fordi så kunne vi lige have fået en ven. Det gad vi jo godt. Men det var åbenbart ikke nu her, vi skulle have det. Og det er også kun kigge på. Jeg ville så gerne, at hun kunne komme til at kunne høste nogle af de her ting, men det virker ikke rigtigt som om, at det er noget, som Sara sådan selv ønsker sig ret meget. Nå, lad os lige gå hen til hende og se, hvad hun egentlig laver. Nu er jeg sådan på vej derover. Der er heller ikke nogen af de her folk, der er teenager. Nej, det er også sådan en gammel mand. Det er så ærgerligt. Hvad så nu, når hun har kigget på den? Det er stadigvæk ikke godt nok til, at hun kan høste den. Æv, æv, æv. Ja, men hun vandrer altså videre herover. Jeg skal også huske at have taget nogle penge for, at hun har været ude og ude at rejse.
Og det er jo 1236, så har jeg taget for dem. 1236, så har jeg taget for både den ene og den anden vej. Så det er godt nok. Hun får da fanget lidt. Hvad hedder sådan noget? Hun får da fundet lidt. Kig på, kig på, kig på, kig på. Jamen det er bare overhovedet ikke godt nok, altså. Nå. Er der børn herhenne? Det kunne da godt lyde som om. Yay, dem må vi godt blive venner med. Er det ikke Cassandra, der går derover? Kunne det ikke være meget godt? Hun er da teenager. Liberty Lee, nej. William Brun. Og Linda. Oh, kan vi ikke tale med hende? Kan vi ikke lave en sjov præsentation til hende? Bare for lige at få lidt social integration. Interaktion, inden hun skal hjem. Kan hun lege her? Lege havmonster, det kan hun simpelthen godt. Så kan hun komme til at lege havmonster sammen med de der børn. Det må da også give hende en lille smule sjov, inden hun skal hjem igen. Åh, det er jo noget med, at alle de her helligdage og sådan noget. Hvordan ser det egentlig ud med dem? Fordi vi kan jo ikke gå i skole og alle de der ting. Det er i hvert fald meget varmt her de næste par dage. Så kommer den der høstfest. Den tror jeg altså ikke, vi skal holde. Åh, det ville bare være sådan en dag, hvor hun ville savne sin familie rigtig, rigtig meget. Og hvor det bare ville blive rigtig, rigtig svært for hende, tænker jeg. Ikke at være en del af en familie. Det er selvfølgelig også noget af det, der ligger i sådan at være flygtet hjemmefra, at så skal man måske have nogle savn nogle gange. Det kan selvfølgelig godt være, at vi skulle arbejde lidt i det. Det kunne man selvfølgelig godt. Kan hun avle frøer igen? Ja, ja, det kan hun. Så gør vi det. Vi kan godt lide at avle, for vi kan godt lide at få nogle penge. Sådan der. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad der skal til for, at man nogle gange kan avle. Det er jeg ikke lige helt sikker på. Hvor er hun henne nu? Nu er hun simpelthen der og er i gang med at lege. Hvem er det? Er det også et barn, eller hvad? Ja, det er det. Venlig præsentation til ham der. Eller hende der. Faktisk lidt i tvivl, om det er en hende eller en hende. Det er også lidt meget. Der er i hvert fald masser af børn her, som vi møder, og det er jo godt nok. Så på et tidspunkt, hvis vi havde lyst til at holde en fest, så kunne vi jo holde en... Så kunne vi jo holde en fest kun for de her børn her, som vi kender. Når vi åbenbart har lært en del af dem at kende. Så, jeg ved det ikke. Beklag over uretfærdigt liv. Jeg tror altså ikke, det er måden at møde venner på. Men hun spørger altid lidt til skolen, fordi hun er... hun er lidt ked af, at hun ikke rigtig får mulighed for at gå i skole. Så jeg ved faktisk ikke, hvad det er for en færdighed, hun er ved at lære sig nu. Det er bare sådan lidt andet over hendes hoved. Ja, det er jeg ikke sikker på. Nu skal jeg lige se, om der er noget, vi skal have samlet os sammen, inden vi tager hjem igen. Fordi hvis ikke der er det, så tænker jeg faktisk, at vi er på vej hjem. Ikke mindst, fordi hun skal tisse helt vildt meget. Så kunne vi godt bare begive os på vej hjem. Det der, det er også bare en blomst, man kan kigge på. Det er altså ikke godt nok, at vi kan kigge på dem. Vi vil også have lov til at høste dem, for at det bliver sjovt, ved I hvad. Jeg tror simpelthen bare, at vi tager hjem. Så er vi hjemme igen. Og Sara, hun skal have tisset af. Hun er på vej derind lige så stille nu. Hun trænger godt nok også meget til det. Og så har hun brug for at sove også. Og det er jo der, hvor vi måske skulle overveje, om vi skulle give hende en ting. Altså, hun har trods alt tjent lidt penge i dag. Så det kunne vi godt have gjort, men nu lader vi hende altså lige sove i det her telt her lige en natstid mere i hvert fald. Og så ser vi, hvordan hun har det i morgen.
Hun har heldigvis rester, hun kan få. Og så skal hun selvfølgelig også have sig et bad, når hun kommer op. Så vi siger lige få rester. Jeg mener ikke, at der er sådan noget med fjernfordævet med lige nu. Ej, er der ikke så få rester, det er fint nok. Og så tager hun sig et brusebad. Og så når hun har gjort det, så kan vi lige se lidt nærmere på hendes have. For at se, om der er noget herude, der mangler et eller andet. Jeg tror det sådan set ikke. Altså hun kunne jo godt give sig til at research lidt, for at blive lidt klogere på haven. Men jeg ved ikke, hvor meget det sådan reelt giver hende at gøre det. Så det må vi lige se. Jeg tror, jeg har besluttet mig for, at vi skal købe et eller andet, som hun kan lave. Som hun kan lave et eller andet på, som hun kan sælge. For eksempel et stafeli. Jeg tror bare, altså generelt tror jeg bedre, hun vil kunne lide det her med haven. Jeg ved ikke, altså, må hun egentlig købe frø? Altså, det kunne hun jo godt gøre i forhold til at skulle leve på den her måde. Men jeg ved simpelthen ikke, om det er tilladt, at hun gør det. Så kan vi jo selvfølgelig købe nogle frø, der passer til årstiden, og så kunne hun på den måde komme til at... Jeg tror, vi laver den der hedder grav efter skat, fordi så finder vi nogle gange nogle lidt dyre ting. Så kunne hun på den måde komme til at tjene nogle penge. Men det, jeg ved simpelthen ikke, om det er okay, at hun køber frø på den måde. Det kan jeg ikke lige helt finde ud af. Så det må vi se, om jeg synes, at det bliver okay, når tiden kommer. Hvor er hun henne, og hvad er der galt med hende? Hun er utilpas. Det er vist bare, fordi hun spiser noget gammelt mad. Okay, det bliver hun da syg af. Nå, hun har vist spist så meget af det, så det kan jeg ikke nå at lave om. Men så må hun jo fjerne noget for derved mad på et eller andet tidspunkt, for det må der jo være noget af. Okay, det er åbenbart den sidste portion, hun tog af det der. Nej, det bobler der stadigvæk ud derindefra. Ja, det ved jeg ikke. Nu! Det var det ikke, den der underlige. Det må vi se. Pyt med det. Nu skal hun i hvert fald bade. Og så skal vi have hende ud på jagt efter endnu flere godter, som vi kan sælge. Og så tænker jeg, at næste gang, så sørger jeg for, at jeg har... At jeg har fået sådan gjort lidt ved hendes hus, inden vi ses næste gang. Det vil jeg prøve, som ikke jeg kan gøre. Så det vil være rart, hvis vi lige sådan kunne komme op på et par tusind i hvert fald. Det ved jeg ikke, om det kan lade sig gøre. Nu må vi se. Hov, der er sandelig mere her, der skal høstes, og hun skal fjerne ukrudt og alt muligt andet. Fjern ukrudt. Høst alt. Godt nok ikke meget, at hun kun har det der salvie på den her årstid. Hun må da snart ud og have fundet noget mere i en anden art, som kan gro på den her årstid. Hvad med de her? Der er ikke plads i køen. Årstid sommer. Ja. Nå, vi går lige hen til hende her og ser, om hun finder nogle gode skatte. Det vil være dejligt. Det kunne vi godt bruge at få lidt penge. Så fandt jeg et eller andet. Lad os lige prøve at se, hvad det var hernede i hendes inventar. Nå, okay, det er nogle reservedele. Dem kan vi godt sælge. Dem bruger vi ikke til noget som helst andet end selv. Så har vi en ekstra frø herovre nu også, kan jeg se. Den sælger vi også bare. Alt, hvad der giver penge, det bliver simpelthen solgt. Der er ikke så meget andet at gøre ved det. Hvad så her? Skulle hun ikke finde en skat nu? Eller det er måske herinde under den her, hun skulle finde en skat. Så håber vi, at hun finder noget rigtig godt. Indtil videre ser det kun ud, som hun har frøer. Det var da ikke meget at finde nede under jorden. Hvis det er det, hun har gjort. Hvad fandt hun så her? Ja, så fandt hun sådan en der. Jamen, det er da meget godt, men den kan vi altså ikke bruge til noget. Og så tror jeg...
Så er det hende til at fiske også, eller hvad? Nej. Undersøgte hun vandet eller sådan nogle ting? Det kan være. Nu er hun i hvert fald taget hjem for at fjerne ubrudt. Så må vi følge med hende hjem til. Fjerne ubrudt. Hvad var det der? Der bliver simpelthen ved med at være noget der, hun kan grave i. Jamen, det er også helt okay. Det har vi ingenting imod. Hvorfor kan hun kun kigge på den krysantemumblomst? Det er så dumt. Men det kan hun da godt lige være lov til at gøre. Nu høster hun i hvert fald løs. Sådan her. Hun har det rimelig godt lige nu. Mange af de her blomster, hun har, de er bare ikke i sæson lige nu. Det ved jeg ikke helt forstår, fordi jeg synes, jeg satte det til at være forår, men det har jeg nok ikke gjort. Lad os lige prøve at kigge. Nej, det er sommer. Det er sommer. Det kan også være, at det lige har været den sidste dag af foråret, jeg satte den til, eller sådan et eller andet. Det må vi se. Nu tænker jeg i hvert fald, at nu har hun tjent lidt monitas, som gør, at jeg kan gøre en lille smule ved huset. Så alt i alt, så nåede vi altså op på 1.800 i dag. Det er også okay. Det kan vi i hvert fald godt få købt lidt for. Så det tænker jeg, at vi skal. I første omgang, så tænker jeg, at vi skal måske have udvidet huset lidt herover af. Jeg ved det ikke helt. Vi skal jo plads til et lille køkken, eller så man kan godt lave sådan en lille haveområde her ud for en badeværelse, og så måske udvide rummet lidt der en lille bitte smule. Det har jeg ikke helt styr på, men det finder jeg ud af til næste gang. Og så vi skal ind hen og vende alting. Og så ses vi et eller andet sted bare der. Tak fordi du kiggede med, og vi ses en anden gang. Hej hej.